To the sound of pipes and drums, Denmark's first CO2-neutral regional bus service was inaugurated on Friday the 21st of November 2014. After 5 years in the making, the first of the six custom-built gas-driven buses set out on its maiden drive from Frederikshavn to Aalborg. De største udfordringer har været forskellige delelementer. Punkt 1, så er det været at få en lokal biogasproduktion op at stå. Så har det været at få en ny infrastruktur op at stå. Og så har det været omkring selve teknologiudviklingen. Og selvfølgelig er det bløde også det med at få talt med politikere og lokalbefolkning om, at det er en god idé. Der har faktisk været en hel del udfordringer. Særligt økonomiske udfordringer. Og det, der har været så fremragende ved det her samarbejde og det partnerskab, det har været, at hver part har taget sin del af ansvaret og sin del af økonomiske hæftelse. Forestil sig, hvis Frederikshavn Kommune alene skulle stå for opfyldelse af biogastankstationerne til et beløb af 10-12 millioner kroner, så kunne vi aldrig komme så langt, som vi er kommet i dag. Route 73 drives the 66 kilometers between the two cities 18 times a day. Changing the power line to locally produced biogas means that the CO2 emissions into the environment is lifted by 1,000 tons every year. Der er en miljøsituation, der også gør, at vi i den grad skal sadle om i forhold til brugen af fossile brændstoffer. Så derfor så er det her en rigtig godt skridt i den rigtige retning at tage i forhold til at sige, jamen kan vi bruge nogle andre ting, kan vi, mens vi venter på, der måske kommer nye landvindinger på brint eller andre brændselsteknologier, jamen hvad så med at afprøve biogas? Vi har jo gylde nok i vores landsdel. The Gas Bus Project has been underway for 5 years and is born out of a close collaboration between the regional municipality of Northern Jutland and the municipalities of Aalborg and Frederikshavn. Here, civil servants and politicians alike have great expectations to using biogas in the transport sector. Når der er, man er med til at bryde ny grund som offentlige myndigheder, så skaber man også nogle nye muligheder for erhvervslivet. Og vi vil jo rigtig gerne være nogle af dem, der er først på vedvarende energi i det nordiske område, fordi vi har rigtig mange virksomheder, der arbejder inden for området, men også et meget, meget stort potentiale i forhold til at skabe flere arbejdspladser. Så ved det er vi nogle af de første, der rykker på nogle af de her ting, så får vi også mulighed for at høste frugterne af en mere miljøvenlig og mere CO2-neutral udvikling i energisektoren i Europa på verdensplan. Så jeg håber meget, at det også kommer til at skabe nye job. Så på den korte bane, så er der arbejdspladser i det. På den lange bane, så er der det perspektiv, at vi kan arbejde videre af nogle af vores hjemmeplejebiler og vores biler, der kører med affald osv. At vi lige så stille og roligt får så mange som muligt af vores transportbiler, kan man sige, til at køre på grøn teknologi. Nu er vejen banet med det her første projekt, og det er noget, vi vil arbejde videre med hele tiden og udvikle på det, så vi får mere og mere over at køre på energirigtig fuel, kan man sige. Besides being the mayor of Aalborg, Thomas Kastrup Larsen is also the chairman of the regional bus company NT that operates the gas-driven route. He expects gas-driven bus lines to play an important part in future collective transport solutions, but also sees the buses as a way of shoehorning biogas into other parts of the transport sector. Det er jo rigtig vigtigt for NT at være first mover på nogle ting, fordi at vi jo sender nogle klare signaler om, at vi synes, at den miljøpolitiske dagsorden er vigtig. Men det, der også ligger i enden af det, det er jo, at man kan se en yderligere vækst i form af andre transportmidler, der kommer om på gas. Fordi i og med, at vi får opbygget sådan en tankanlægstruktur, som er jo bundet op på, at vi får gasbussen ind, så bliver det muligt at køre lastbiler og alle mulige andre ting ind over gassen. Så vi kan være med til at bygge infrastruktur op, som andre de kan bruge. Så det synes jeg er rigtig, rigtig meget positivt i, at vi kan bruge et selskab som NT på den måde. Today there are more than 30 gas-driven buses in Denmark, but the line between Frederikshavn and Aalborg is the first regional route. When the line was officially opened, the gas provider HMN also opened two gas filling stations, one in Aalborg and one in Frederikshavn, not only to service a bus line, but also open to private owners of gas-driven cars.
det, der er det væsentligste anke nogle gange fra almindelige privatbilister i forhold til at vælge nogle mere miljørigtige køretøjer, det er, at der skal jo være nogle muligheder for at tanke op. Det kan være i forhold til el, det kan være i forhold til gas. Og der bliver vi nødt til nogle gange fra det offentlige side at gå forrest, foretage nogle af de investeringer, der skal være med til det, bane vejen på den måde, fordi det er ikke altid billige anlæg, der skal etableres. Og så på den måde ved at sikre, at der er en infrastruktur til rådighed, jamen så kan vi også få flere privatbilisterne og private vognmænd til at vælge den her slags løsninger. Også der skal investere i nogle tankstationer. Vi sætter ikke bare tankstationer op i, kan man sige, hele landet, og så håber vi på, at der kommer nogle busser. Så her i opstartsfasen, så er det meget vigtigt, at man får etableret nogle samarbejder, hvor det sker samtidig. Vi sætter gerne en tankstation op, hvis vi er sikre på, at der er en grundbelastning. Ikke sådan, at vi skal tjene en masse på det, men alligevel sådan, at vi har en bundbelastning, og så kommer det hen ad vejen. Nu fik vi hamret et af de søm i, der skal hamres i. Nu er vi parat til at slå de næste søm i. Altså, det er en fantastisk følelse. Hvis man finder de rette partner, og hvis man er i besiddelse af en god portion vilholdenhed, så kan man gøre en tanke til virkelighed.